Og godmorgen. Godmorgen og god mandag. God ny uge, nu er jeg oppe igen. Det var godt nok mange videoer i går. Over 50 videoer. Så må det ikke lige, vi skal slappe lidt af. Klokken er et par minutter i og ni. Men vi står bare op og så fortsætter med den her. Ikke med det der Kabul halløj. Jeg kommer dog nok lige til at lave et par videoer med det. Men klokken er 9:02. Jeg tror simpelthen det er den 16. Jeg har uploadet resten af videoer nat her. Men vi skal lige vågne og have låget lys ind. Jeg skal også have et glas saftevand. Så det er det, vi gør. Så det er blevet mandag nu. Vi skal bare gennem den her uge her. Og næste weekend, så tror jeg, så er der ikke så lang tid til YouTube-pengene. Kommer den 25. Det er jo om under 10 dage nu. Jeg ved ikke, hvad jeg vil over den 25, det kan vi se. Men der er lidt ensformigt liv, jeg har, det har jeg. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal lige gøre nu. Der er lidt ensformigt, men lad os få noget luftbelys ind. Men sådan er det altså. Sådan er det altså for mange andre menneskers hverdag. De er sådan lidt ensformet. Det er sådan det samme, når man er færdig med at gå på skole, studie og passer et eller andet job. Så er det jo samme sted, man møder i mange år. Ja. Og man skal hjem, og så er det samme ting, man skal lave. Det er også fint nok, at man er glad for det. Hvis man er glad for sit arbejde og sådan noget, så er det jo fint nok. Men det kan også, man synes, ens arbejde er virkelig, virkelig dårligt. Så er det jo godt. Men man skal altså tjene penge, så det må man altså nok lige... Man må nok bare lige tænke sådan, at man skal altså bruge de penge der til husleje og regninger. Det man laver, det betaler ens husleje og regninger. Selvom det er ikke så spændende, det man laver der. Der er meget arbejde, der ikke er sådan særlig spændende, men det er også derfor, det hedder arbejde, jo. Det er noget, man gør bare for, at man skal tjene de penge for at overleve, jo. Så er der jo nogen, der er heldige og har et arbejde, som de godt kan lide. Som nærmest glæder sig at komme på arbejde. Eller så må man jo bare sige sit arbejde op og gå på dagpenge, ja. Hvis man virkelig ikke kan holde det ud, ja. Så, men så skal man altså ikke gøre det, at man virkelig, kan virkelig ikke holde det arbejde ud, man har, men så må man altså... Så må man måske tage chancen og sige op. Og prøve at få noget andet noget, men det gør altså, det er svært at få, hvis man ikke har sådan en helt stor uddannelse.
er så svært at... Det er svært at få et nyt job. Det måske føler også lige at have nogle penge opsparet. Sådan noget. Man kan bare sige, at jeg arbejder op, at jeg ikke har nogen penge og sådan noget. Og på dagpenge, men man kan jo få dagpenge. Skal der i hvert fald være på dagpenge? Man skal i hvert fald ikke være inde i det der kontanthjælpssystem, for så bliver man altså sendt i tvangsaktivering nærmest dagen efter, hvis man søger kontanthjælp. Og man har arbejdet, man ikke bryder sig om at sige sit arbejde op. Så bliver man jo sendt i tvangsaktivering på noget andet. Jeg ved ikke, samle snegle op eller sådan nogle mærkelige ting, de laver der. Ej, hvis man har et arbejde, man virkelig ikke, og man ikke bryder sig om den arbejdsplads, og man har det dårligt ved at gå på arbejde, så kan man selvfølgelig ikke gøre det. Der er nogle arbejdspladser, der er dårlige, fordi det er en dårlig chef, det er en dårlig stemning og mærkelige mennesker. Hvis man arbejder i en anden butik eller en eller anden restaurant, hvor det bare er dårlige mennesker, dårlig chef og dårlig stemning, og ved du, så skal man selvfølgelig ikke gøre det. Men man skal altså lige sørge for, at man er på dagpenge. Man kan ikke ligefrem sige sit job op og gå på kontanthjælp. Det får man i hvert fald ikke meget ud af. Man skal holde så langt væk fra det der kommuner og kontanthjælp, så er man altså virkelig på den. Altså, hvis man først kommer ind i det der kontanthjælpssystem, så bliver man altså behandlet virkelig dårligt som en eller anden, virkelig langt ude person. Ja, man bliver behandlet som en eller anden social klient. Fordi hvis man er unge og ikke har timer nok til at komme på dagpenge og søge kontanthjælp, så bliver man behandlet som en eller anden langt ude social klient. Ja, så lad os få de der videoer public. Det er 42, fordi jeg var nu i vågen. Det er 41-42. Men jeg har så tegnet abonnement nu på det der. Flightradar kan man få for $1.3. For 10 kroner om måneden kunne man gøre det. Men jeg er nødt til at lige koncentrere mig om det her, fordi jeg er altså lige vågen der, 41-42. Og 44. Og 45. Og 46. Jeg bliver nødt til at lige koncentrere mig om det, fordi jeg lige vågner, og der er sådan mærkelige videoer, jeg har lavet her. 46. Og 47. Og 48.
49. Jo, jeg har altså haft arbejde på år, men selvfølgelig ikke så meget der, fordi jeg går jo også på. Jeg havde altså nok med at forsøge at gøre, men jeg havde ikke overskud til andet end at bare at forsøge at passe mit HF-studie. På SU og SU-lån. Jeg havde så ikke overskud også til at skulle have et arbejde på siden af. Altså nok bare med mit studie, som jeg skulle forsøge at komme op hver dag og møde og lave min lektion og sådan noget. Sådan er der mange mennesker, der har det. Yes, del 33. Jeg skal lige have opdateret min playlist 33. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44. Yes. Men jeg har altså lavet 50 videoer nu med det der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yes. Det var det. Det var lige 200 videoer på 4 dage. Nej, jeg har været arbejdsdreng også. Jeg var 16-17 år, hvor jeg var arbejdsdreng også. Og men efter jeg var 18, der var jeg mest på kontanthjælp, og så var jeg på SU og studielån. Og mens jeg var tilmeldt studie og skole og sådan noget, så havde jeg så ikke overskud også til at skulle søge arbejde og have deltidsarbejde. Det skulle man jo nok have gjort. Simpelthen bare for at holde sig i gang. Bare sådan et arbejde til 20 timer om ugen. Altså lige vende sig til at have noget andet noget, bare en skolestudie. Det kunne være meget godt at have gjort det. Lige haft 10-20 timer om ugen, og så lige meget hvad det er for noget. Bare stå i en, på en tankstation, eller arbejde i deltid i kassen. Et supermarked og sådan noget. 2 eller 3 gange om ugen. Et eller andet der. Og spare noget andet noget end at bare studie. Yes. Men nu er jeg oppe på klokken 10 minutter lige. Jeg vil finde på et eller andet, at de har en god dag også.